Tobbys nye loller. Hallo, siger. Jeg har fået mig en ny maske. Er den ikke fin? Fuck, den er hot. Virkelig hot. Oh ja. Jeg kan ikke se en skid. Ja, nu er der jo heller ikke noget hul, vel? Kan vi ikke sejle det der? Det så jo lige hul i. Jeg tror, en vis lille møgung vil drikke mig, hvis vi gjorde det. Au! Hvorfor siger han jo? Jeg er syg ord. Bare lidt. Læg og bakke. Lige nu er det Tobbe. Han er syg ord. Bakke, Tobbe. Blik. Skål! Det der må man kigge på. Spil. Woo! Bang! What? Bagan neko.